Pythagoras Og sætning. nu kører den. Vi skal udregne Pythagoras sætning, og den står heroppe. Så først, vi ved, at A, det er den her, B, det er den her, og hypotenusen, det er altid en som vi kalder C. Og den er altid 90 grader, for at vi kan udregne, for at vi kan bruge Pythagoras sætning. Så her, der tegner vi op 4 forskellige trekanter, hvor vi bare tegner dem, og så ændrer vi 90 graders vinkel, og ændrer 90 grader. Yes. Og så har vi A, B, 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 C, og det kan vi så bruge til... Og vi ved, at i en trekant, at der er 180 grader, så vi kan konstatere, at A plus B er lige med 100, er lige med 90 grader, fordi at C, det er 90 grader. Eller en af vinklerne er 90 grader. Og på den måde kan vi så sige, at vi kan udregne den her i midten ved at sige, fordi den hedder, for at få den her areal inde i midten, så siger man C anden, fordi det er C gange C, fordi det er lige langt. Ikke i det her eksempel, men det er lige rigtigt. Så den hedder C anden. Og for at så udregne den her store trekant udenom, skal vi så sige A plus B gange A plus B for at få arealet. Og så minuser vi det for at kunne få det her inde i med det her. Og ja. Så det hedder AN plus 2AB plus BN minus 2AB. Fordi der er 2 måder, man kan udregne det på. Der er den der med, at man siger B plus A gange B plus A. Og så der kan man sige 4, fordi der er 4 sider gange en halv. Ej, undskyld, det her er det trekanten, vi udregner, tror jeg. Så siger man, fordi højden den er en halv, man skal dividere med gange med en halv, for at, fordi en trekant den er en halv, det er ikke en firkant, gange AB. Så vi siger AN plus 2AB plus 2B, plus BN minus 2AB, det er sådan reduceret, vi har reduceret det her. Og bagefter reducerer vi igen, så AN, det går ud med 2A, det går ud med hinanden, bum. Og så får vi CN minus AN plus BN. Det kan jeg ikke forklare. Det er ud for 10 minutters læring her. Jo, og det var faktisk rigtigt. Jeg tjekkede.